Det ryger. Okay. Den ryger. Wow. Fuck! YouTube! Det skal like! Like seriøst det her. Wow. Vi skal sende billederne til. Altså, Der er ild i den! Der er ild i den! er der? Der går ild i den! Fuck! Shit. Fuck. Ej. Okay, hvad sker der? Wow. Hvis det her ikke får views. Jeg var på vej hjem, fordi at jeg var på besøg i Spanien. Og så... Der er ild under den. Der er også ild i toppen. Ej, ja. Og jeg går ind til din mor. Wow. Nej, hun kan bare se den. Oh, shit. Okay, det er sindssygt, det der. Kan jeg nu ikke... Der er ild i motoren! Der er ild, der er ild. Der er ild. Jeg mener det. Der er ild. Den brænder seriøst. Men hvad sker der? Seriøst? Ej, min far bare gå hen forbi tæt på ligesom. Ej. Prøv lige at ringe til ham, fordi... Ring til ham. Daniel. Jeg skal nok sende dig. Jeg vil have de her på video. Daniel. Jeg skal nok sende dig klippene. Bare ring til din far og spørg om vi også må komme ud. Wow. Der er seriøst ild i den. Hvis I kan se, der er ild i den. Jeg er aldrig nogensinde set. Der er jeg heller ikke. Fuck. Der er ild i en bil. Han siger, at jeg skal komme herover. Nå, okay. Okay, nu er vi fra en anden bil. Okay, den brænder. Hvorfor kommer brandvæsenet ikke? Go back! Go back! Den, der var inde i den, det menneske død. Nej. Prøv at sige noget at komme ud. Det skal ikke være dumt. Godt. Der kommer brand. Ja. Jeg er ikke forbi nu. Ej, de har fået sådan en der. Det der var dumt. Det er det bil, ja. Holy. Der kommer mere. Ja, nu kommer brandvæsen. Okay, det er første gang, jeg har set det her. YouTube, det her skal for mange bevisninger. Eller så Ja. tror jeg overhovedet ikke, hvad der får bevisninger.
Wow. Ja. De kommer sikkert og får os til det. Wow. Det er virkelig... Hvad? Min. Bilen brænder bare sindssygt. Det er første gang, jeg har set brandvæsener i aktion. Seriøst, de spærrer vejen for alle. Prøv at se bilen, den spreder. Ej, de der flytter der. Hvad? Se bilen på vejen der. Ja, har du nogensinde set det?